En dag kom Thomas gående hen mod Percy. Thomas kigger over på gruppen med de seje piger og tænker, hvordan kan jeg komme i kontakt med dem? Thomas kigger over på Percy, en lidt svag og bleg fyr, og siger, hey du der, hey fuck dig! Hey pisseører mand, hvad fanden vil du? Percy bliver først lidt forskrækket, men så derefter så bliver han vred, og så siger han, hey din skidespræller, du er altid sådan en lort. Jeg hader dig mand, du er hele tiden bare en klappehat mand. Fuck dig. Det bliver Thomas rigtig sur over. Hvor bliver han sur. Så han, du ved, kan slet ikke være i samtale mere, så han slår Percy. Så, for satan, og Percy slår igen og siger, fuck dig, mand, og så, Der var engang en dag, hvor Thomas han kom gående hen mod Percy. På vejen så ser Thomas så en gruppe af pæne piger. Hvordan må jeg komme i kontakt med dem, så de synes jeg er interessant, tænker Thomas. Han kigger over på Percy, en lidt svag og lidt bleg elev, og siger, hey du der, dumme skidesprælleren, hvad fanden vil du? Percy han bliver først sådan lidt forskrækket. Så mig du snakker til? Så bliver han også lidt sur, så kraftedme man selv være. Men så er det så, at Gordon kommer gående. Dum. Hey venner! Hvad er problemet? Peace and love and harmony. Fortæl mig lidt om, hvad problemet er. Percy han siger, et lille teknisk uheld. Vi kommer igen om et øjeblik. Hovsja, vi havde vist lige noget ting. Hvor kom vi fra? Nå ja, fortæl mig lidt om problemet, siger Gordon, mens en af pigerne skrider. Hun gider ikke være her mere. Percy siger, jamen jeg blev bare så ked af det, fordi Thomas han kommer og råber af mig, og det var det bare så rigtig ærgerligt. Gordon han siger, hvad med nu, hvis vi finder en løsning, hvor vi alle sammen kan være venner. Vi kunne eksempelvis bare du ved sådan gå ud og lege sammen og hygge os med en bold eller sådan noget. Det synes både Thomas og Percy var en mægtig idé. De blev glade og jublede. Yeah! Så lad os lige få en krammer. Så krammede de alle sammen. Oh, why can't we be friends?